Velkommen til Sportifit. Vi kører en kampagne på kettlebells lige nu, og alle er til nedsatte priser. Og jeg vil lige fortælle lidt om forskellen. Vi har 3 forskellige modeller. Den første model er en plastkettlebell. Fordelen ved den er, at den kan stå ude i regnvejr uden at ruste. Den er lidt billigere end de andre, da den er ikke fyldt med stål, ligesom traditionel kettlebell. Den er fyldt med cement. Normalt til hjemmebrug holder den rigtig fint. Den næste i rækken, en vinyl kettlebell. Det er en stålkugle, der er belagt med vinyl. Og den beskytter gulvet, hvis man kommer til at tabe den eller sådan noget. Så det er en klar fordel, hvis man bruger den derhjemme. Så har vi en competition kettlebell, som den sidste i rækken. Den sælges ofte til fitnesscenter. Den har fordelen ved at have den samme størrelse kugle. Om man tager en 4 kilo eller en 40 kilo, så er dimensionerne det samme. Håndtagen har også samme bredde. Giver et godt bredt håndtag, godt bredt greb, hvis man vil køre nogle dobbeltsving. Så den er selvfølgelig en lille smule dyrere end de andre, men et rigtig godt bud. Husk, hos os der handler du sikkert. Vi sender 99,6% af alle pakker fra dag til dag, og vi har 30 dages returret. Vi ses på sportifit.dk.